begynder jeg. Ja. Det her er en mulcho. Den kan bruges på ufattelig mange måder. Nu skal jeg prøve at vise nogle af de måder, den kan bruges på. Rigtig mange måder. Først så er det en lang model. Så man tager den på, ligesom man tager en frakke på. Så kan den bare sådan, hvis man lige har brug for lidt varme over ryggen, så kan man bare have den sådan her lidt løs. Og så falder den rigtig flot. Nogle forskellige lag og draperinger og sådan noget. Så kan man også, hvis man vil have den lidt mere fast omkring sig, så kan man sætte en broche på. Eller hvis man mere er til bælte, så kan man sætte bælte på. Og nu den hænger næsten fast. Sådan der med en broche. Og kraven kan være ned over armene. Eller man kan også sådan samle kraven lidt op. Så bliver den lidt anderledes, ligesom en lang vest. Og så kan man jo, hvis man er bæltepige, tage bælte på. Så bruger jeg den i hvert fald tit selv om vinteren. Ikke lige det her vejr i dag. Men om vinteren, så har jeg mig klædt på i den på den her måde. Og så med en langærmet og en lang bukser. Sådan rigtig fint. Og så kan man have den på ind under frakken om vinteren, hvis man forestiller sig det. Så har man faktisk den der fine krave, som går uden over frakken. Og i snevejr, som jo heller ikke er i dag, så har man hætte. Og det er rigtig fint. Praktisk. Enormt praktisk. Det var sådan den lange model, og man kan jo faktisk lave mange forskellige. Man kan jo også trække lidt ned over skuldrene, hvis det er det. Fordi så får den et andet udtryk igen. Sæt nogle brocher på heroppe, eller hvad nu man synes. Og så kan man lave korte modeller. Og så tryller vi lige lidt. Så bliver den kogt. Så bliver det meget mere ligesom et slag eller et sjal. Men det falder bare ikke af, fordi man har armene igennem, og så varmer det rigtig dejligt på armene. Og sådan hænger den også bare. Men er man nu på cykel eller ude at gå tur ved stranden, og det er lidt blæsevejr, så kan man igen tage måske bare en almindelig nål på. Sådan har jeg i hvert fald selv brugt den meget her i sommer. Som en slags sommerjakke. Skal vi have nålen lidt med? Det har været min sommerjakke hele tiden, både morgen og aften, når jeg har været ude og gå tur ved stranden. Selvom det har været en varm sommer, så blæser det alligevel lidt en gang imellem. Og så er den bare rigtig dejlig lyd. Den varmer heroppe omkring kroppen, men man har armene fri og er fri her. Og hvis man så skal klædes mere ud og mere på til en eller anden bestemt lejlighed, så kan man lave en vest ud af den lige pludselig. Og så igen kan man også tage bælte på, hvis det er en kort model her. Fordi så bliver den faktisk også rigtig, rigtig fin. Sådan mere stylet. Og så er det et helt andet stykke tøj. Igen om vinteren har man endnu større krave, hvis man har den her inde under en jakke. Og endnu større hætte. Og det er så man bare klædt rigtig godt på. Så det er en super fin model med den korte her også. Og så er den faktisk også meget til teateret, til hos dronningen, eller sådan noget, hvis man skulle blive budt til det. Så mangler man tit noget lige til at have på ovenover sin fine kjole. Det gør jeg i hvert fald. Hvis man har bare skuldre og sådan noget, så er det ikke altid så rart lige at møde op med det. Så har man den bare på sådan her. Så skal man bare forestille sig en meget fin, nobel kjole indenunder. Og så en broche på. Kunne være sådan en. Eller hvis man har en sølvbroche selv, eller et eller andet rigtig smart. Eller sådan noget. Den kan have så mange forskellige udtryk. Men så er den sådan mere, uden bare sådan nobel, synes jeg. En rigtig fin måde, man kan lave den på også. Så bliver den sådan lidt både skåret i kraven. Det kan også være meget elegant. Se om jeg kan få det her til at blive elegant. Sådan. Men hvor den bliver stor her i kraven, og så kan man se de her fine lag, synes jeg, der kommer. Hvor den bliver sådan flot. Og sådan lidt 60'er-agtig, måske. Det var også en kort version. Så bruger jeg den om vinteren især.
faktisk også her om sommeren, hvis det er lidt køligt, og vi sidder ude om aftenen, og vi er altid ude om sommeren jo, så tager jeg den på som sådan en nederdel. Så skjuler jeg de der armehuller. Så kan jeg sætte en smart ting på. Og jeg kan også bare, hvis jeg ikke har det, og ikke vil have noget udtryk i det, så kan jeg bare sætte en almindelig nål på indenunder her. Så sidder den fast. Og har jeg ikke nogen nål med, det har jeg ikke altid, når jeg går tur ved stranden, så tager jeg den bare på sådan her. Så sidder den også. Så er det måske ikke så smart, men den varmer. Om vinteren er den rigtig smart til lange støvler og tykke strømper og sådan noget. Så kan den selvfølgelig også være en kort nederdel, men det er jo alt efter hvad med til. Men den synes jeg selv er lidt mere sådan bumlet. Eller den er smartere i den lange model, også fordi de der lag kommer frem. Men den kort model her, den kan man så lave sådan lidt mere, så den strutter lidt mere. Så det er også en mulighed. Så kommer der lidt mere svej i. Og man kan se de der rundskæringer på. Og så kan jeg lave en kjole ud af det. Nu skal jeg lige tænke. Hvordan det er jo sådan her. En kjole, hvor jeg tager den på. Forfra ligesom en operationskittel. Og så kan det godt være, at det er en god idé lige at have en til at hjælpe sig. Fordi der skal sidde en nål heromme bag i et eller andet sted. Men man kan næsten se, hvordan kraven kommer til at sidde her. Og den kan være rigtig, rigtig flot. Og man kan jo faktisk lade den falde lidt ned i ryggen. Det kan være bare ryg, hvis man gerne vil det. Det kan godt være lidt smart i sådan en kraftig stof her. Så det er også en rigtig fin måde. Og der kan man igen putte bælte på. Men den er også flot i sin enkelhed i den her model. Og kan være en rigtig, rigtig flot krave. Og når man først har lært at bruge sådan en her, så skal man altid have den med sig. Så når man lige pludselig bliver træt af at have den på, så kan man bære den sådan her. Fordi man har ikke lige en taske, den kan være i. Men man kan også i vintervejret, så har man den på uden på sin frakke. Hvis nu man ikke har plads indenunder til at den fylder, så kan man tage den på ligesom en krave. Så den kan egentlig bare være sådan lidt nobel sjal med en broche i. Men endnu smartere måske, synes jeg selv, så ruller jeg den lige lidt. Og så putter jeg det her ind under. Og så har jeg simpelthen sådan, så kan man forestille sig, når jeg har en tyk frakke på. Og så har jeg bare sådan en rigtig, rigtig flot frakke. Jeg sidder ude på min frakke. Og så, når jeg kommer frem der, hvor jeg skal, så kan jeg tage den af. Og trylle den om til trøje, sjal, eller hvad det nu er, jeg lige har brug for, der hvor jeg kommer. Så har jeg den her. Og den kan jeg hurtigt tage af og på, alt efter hvordan klimaet er der, hvor jeg må. Så har jeg den også på, når jeg kører bil. Så bruger jeg den som, så er den degraderet til at være